Sorgen er der altid. Men på en eller anden måde er jeg ved at lære at leve med sorgen. Jeg er opvokset i en fangerfamilie. Min far er fanger. Jeg tror, jeg var måske 3 eller 4 år, da jeg skød min første sæl et sted, der hedder Abbadisjarfik. Jeg flyttede til Upernavik, da jeg var 14 år, for at afslutte min folkeskole. Da vi flyttede til Upernavik, så gik der et år, hvor vi var lykkelige og unge og dumme osv. Det var det år, hvor vi spillede alt for meget bordtennis. Vi var på vej til skolen fra vores kollegie. Og så kunne vi se, at flaget var halvt. Det er så en, der bor på kollegiet. En af vores nære venner er begået selvmord. Jeg kunne høre, altså jeg kan stadig huske lyden af rigtig mange, der græder. Det var det værste lyd, altså man kunne høre. Da vi gik nærmere på spisesalen, så blev lyden værre og værre, og så da vi kom ind, var der bare 50 unge, der ikke ved, hvad de skal gøre. Historien gentager sig bare igen og igen og igen. Jeg tror, det var 11 eller 12 i løbet af 6 måneder. Vi kender alle sammen hinanden. Og det var det, der gjorde, at det er ekstra svært for os, at så mange unge, der begik selvmord i den tid. Det var det værste år i mit liv. Den oplevelse, jeg havde, da jeg var ung, rigtig mange af mine venner begik selvmord. Det har fået mig til at arbejde med andre unge. Nu er det næsten 8 år siden, jeg begyndte at arbejde frivilligt, og jeg blev ansat sidste år. Jeg har aldrig fået den hjælp, jeg har brug for. Dengang, da vi var unge. Jeg vil gerne have, at de unge lige nu har mulighed for at fortælle deres historier, eller bare, vi skal have nogen, som er der for dem. Det er ikke alene. Når man kommer ind til der, hvor der er rigtig mange unge, frivillige og deltagere, så bliver man smittet af den glæde, det har. Den følelse, jeg føler, det er først, når jeg skal til at gå i seng eller ligge i sengen og tænker, hvad har jeg lavet i dag? Så føler man, godt gået, Ernie.